Der var engang en englænder, der sang, at hvis du elsker nogen, skulle tage at sætte dem fri. Måske var det damer, han talte om. Eller valer. Det er ikke til at vide. Men vi ved, at alle elsker musik. Derfor har vi slået cirka 1 milliard af verdens bedste nummer og albums fri og åbnet en splinter ny musiktjeneste kun for vores kunder. Den hedder Wimp. Altså ikke Wimp som i tøsdreng eller squat, men som i wireless music player. Det nye ved Wimp er, at du kan høre lige, hvad du vil, når som helst og hvor som helst. Og så kan du dele dine playlister så nemt som aldrig før med Gud og hver mand, hvis du har lyst. Også med ham englænderen og med damer. Ikke med valer. Ikke endnu i hvert fald. Så prøv Wimp på telenor.dk eller en af vores 203 butikker. Telenor. God verden.